resten af Guds straf over os. Vi har det alt for godt. Næh, niks, de herrer. Den nyeste forskning, den viser, at pesten er en mystisk, usynlig tåge, der kun opstår, når planeterne står på linje. Kuren mod pesten, det er at lufte ud. Og så selvfølgelig dufte til masser af dejlig lavendel. Eller spise noget tørret gedelort, eller købe et cigøjnerbarn og begrave det lige. Hvad hvis pesten kommer fra en bakterie, som hedder Yersinia pestis, fra spyttet i en loppe, og som vi ikke kan stoppe, fordi vi ikke har antibiotika eller vaske vores hænder, når vi har lavet pølser? Hvad hvis det bare er det? Hæ! Få ind i alle de udør! Læg sten ud på en tvivl indrømmer!